Så er autocamperen pakket. Jeg skal til Wild West, et meget langt orienteringsløb, der starter midt om natten på gamle kort. Jeg skal til et sted, der hedder Hald. Det ligger lidt nord for Randers. Jeg har en tilståelse. Jeg skal faktisk ikke løbe Wild West. Jeg skal løbe den lidt kortere distance. Den hedder Nordvest. Grunden er, at jeg har været skadet i mange måneder, så jeg tør simpelthen ikke løbe den lange distance og blive skadet igen. Men jeg regner med, at jeg får den samme stemning som til det rigtige Wild West, da det her løb det også starter midt om natten. Og også på gamle kort. Noget skal der til. Ankommer. Jeg ligger lige og slapper lidt af. Og kigger lidt over på instruktionen en gang imellem. Hvad fanden var det? Jeg kan ikke se noget mærkeligt. Nå, lad mig sove igen. Jeg er på vej ind mod Post 11 nu. Den ligger lige her. Jeg løber helt alene. Jeg tror, jeg ligger meget godt til. Jeg har ikke lavet de der helt vilde Wild West bump, som man normalt gør. I hvert fald ikke endnu. Og jeg har lavet 3 bump på 5 minutter. Men det er jo småting i det her. Jeg må videre. Det er ved lysene. Fuglene synger. Og man kan se langt, men jeg har stadig brug for lidt lys til at læse kortet. Jeg er på vej væk fra Post 21. Og så skal jeg bare i mål. Skal vi lige finde ud af, hvor målposten er. Ja. Sådan. Målposten er klædt. Jeg ser tiden. Den siger noget med 3:17. Arrangørerne sagde, at jeg var den første mand inde på Nordvest. Og det havde jeg egentlig også regnet med. Nu har jeg fået tørt tøj på og har spist lidt. Og drikker lige en alkoholfri hobbylager. Den er godt humlet. Smager godt. Der ligger jeg lige et par timer i posen, inden jeg går ind og får noget morgenmad.